Velkommen til denne episode af Eksistentiel Espresso, som er mit hjerteprojekt i denne tid. Det er korte videoer af sådan omkring 5-10 minutters varighed, hvor jeg tager nogle emner op, som vi finder mange af dem inden for mindfulness, men ellers også inden for andre visdomstraditioner, og hvor jeg prøver at give dem lidt liv og gøre dem konkrete, så du kan bruge dem i hverdagen og forhåbentlig gøre din hverdag lidt mere lys og meningsfuld. I dag der skal vi tale om intention. Vi skal også tale en lille smule om ikke-ambition, som er ideen om, at, som faktisk er det modsatte, som vil sige, at vi lader være med at binde for meget energi op omkring, hvad det er, vi ønsker at opnå. Men lad mig gemme det til sidst i videoen. Så tanken er her, at tiden er ret krævende. Det er på det her tidspunkt, hvor jeg optager det, så er det meget, meget tidligt i januar i 2024. Det vil sige et tidspunkt, hvor mange af os faktisk håber på en form for, om ikke en ny begyndelse, så i hvert fald er muligheden for at gøre tingene på en lidt anden måde, end vi har gjort tidligere. Og det er her, intentionen kommer ind i billedet, fordi det er en måde at justere vores adfærd i hverdagen. Og jeg synes, det er nyttigt, særligt i denne tid, hvor mørket faktisk er derude. Mørket både i vejret, som er vanvittigt, men sandelig også i de stigende krigshandlinger, der er rundt omkring, økonomien osv. osv. Så det er en ret krævende tid for os i øjeblikket. Netop derfor tror jeg, det er særlig vigtigt, at vi har noget at navigere efter. Og mange af os har faktisk ikke den indre stærke stemme, som tidligere generationer har haft i religionen eksempelvis. Der har været nogle retningslinjer for, hvordan man opfører sig i hverdagen. Vi har fået friheden. Vi har også fået friheden til at tage hver eneste skridt af vores egen vilje, stort set. Sådan er det ikke helt, men i stort træk. Og det gør altså, at vi skal forholde os til rigtig, rigtig meget. Så noget af det, der præger vores tid og vores liv, det er jo det, man kalder decision fatigue. Jeg kommer til at lave en anden video, som også minder, som er lidt det samme emne, som også rammer ind i det her fænomen med decision fatigue. Så altså ideen om, at vi skal træffe så mange beslutninger hver dag, at vi simpelthen bliver udmattet af det. Og derfor er det at have en intention for dagen, en intention for måneden, en for året, en for sit liv osv. er vældig nyttigt. Og det jeg gerne vil tale om i dag, det er, hvordan man kan sætte en intention for en længere periode. Altså ikke bare for i dag, men for en måned eller for et år. En intention er en hensigtserklæring til ens selv. Man kan selvfølgelig også dele med andre, men i udgangspunkt så er det et løfte, vi giver os selv. Det er i princippet to forskellige former for intentioner. Der er i princippet to forskellige former for intentioner. Den ene, det er den her meget konkrete. Jeg vil gerne spise grønt 4 gange om ugen. Jeg vil træne 2 dage om ugen. Jeg vil ikke arbejde i weekenderne. Hvad det end måtte være. Det er relativt konkret. Det er meget praktisk. Det er en tilstand, man beskriver. Noget, man vil gøre på en helt bestemt måde. Det er vældig fint. Der er mange af os, der sætter de intentioner, eller nytårsforsætter, eller hvad man nu ellers vælger at kalde dem, og de fleste af os fejler i det. Og jeg tror, det er ikke fordi, det ikke kan lykkes, det kan det bestemt, men det kræver en helt speciel psykologi at være god til at realisere de her typer mål. Det jeg taler ind i, det er der, hvor vi sætter en mere værdibaseret intention. Det vil sige, definere en kvalitet, der skal præge ikke kun den indsats, vi skal gøre, eller lade være med at gøre for at opnå en given tilstand, for eksempel at træne x antal gange om ugen, eller spise grønt også mange gange om ugen, men mere en kvalitet, der skal virkelig være til stede i hver eneste handling, og faktisk i vores tanker også. Så den idé, at vi i virkeligheden tillægger en form for kvalitet til vores adfærd, øjeblik for øjeblik for øjeblik, det gør altså, at vi pludselig har noget at rette os efter. Og en værdi kan for eksempel være venlighed, eller gavmildhed, eller taknemmelighed, eller høflighed, eller
jeg har sagt renlighed, enkelhed osv. osv. Nu får jeg dem alle sammen formuleret som navneord, og det skal selvfølgelig helst være et udsangsord. Altså det vil sige, at jeg vil gerne være mere taknemmelig, jeg vil gerne være mere gavmild osv. osv. Så det at være den kvalitet, er så at sige nøglen her. Og grunden til, at det er så nyttigt, det er, at når vi har noget, der aflaster den her enorme mængde beslutninger, som hjælper os med at bestemme, hvad det er for en kvalitet, der ligesom skal vejlede vores handlinger, så får vi altså en lettelse, en mindre belastning af nervesystemet. Og det betyder også, at i det vi håber på og tænker på og forestiller os at være mere gavmild eller mere venlig, eller hvad det nu kommer til at handle om, så får vi faktisk adgang til hjernens belønningscentre, og det er jo, som du sikkert ved, dopaminen. Så det at have den her kvalitet inde i livet er med til at give os adgang til hjernens belønningscenter. Det er også vigtigt, at den kvalitet, som vi efterstræber, ikke er alt for nem for os. Altså der er nogle kvaliteter, der for mig vil være nemme at gøre, og så er der absolut nogle, som vil være vanskelige. Og vi skal helst finde nogen, som er svære nok til at trigge hjernens arousal center. Det vil sige, vi skal helst være en lille smule bekymret for, om vi rent faktisk kan realisere dem eller ej. Og det lyder jo sådan en lille smule, det lyder ikke sådan særlig nutidigt i forhold til den måde, vi taler om motivationspsykologi på i dag, fordi der har vi virkelig meget fokus på, du kan godt, og du er stærk, og så videre, så videre. Jeg tror på mig selv, og så videre. Her opfordrer jeg dig faktisk til at komme i kontakt med din frygt. Ikke en lammende frygt, selvfølgelig, fordi det sætter os jo absolut ikke på kurs, men lige nøjagtigt nok til, at du får hjælp af hele den mobiliserings, altså det kortisol faktisk, som jo er et stresshormon, og som har fået en rigtig dårlig presse i de senere år. Kortisol er fantastisk. Det hjælper os med at være opmærksomme og på og overvågne og jagttagende osv. osv. Vi skal bare ikke have for meget af det. Så der ligger en opgave i at formulere en intention, som er svær nok til, at jeg lige kommer lidt på arbejde, og bliver presset lidt, uden dog at være så umulig, at jeg giver op på forhånd. Så der er altså nogle ting, som er meget, meget nyttige for både det hormonelle system, og altså lykkehormonerne kalder vi det nogle gange, glædeshormonerne kalder vi det belønning. Altså, der er jo mange fede ting at opnå her, men også i forhold til at skabe en større modstandskraft. Så når vi får og tillader sådan visse mængder kortisol ind i systemet, så bliver vi også mere robuste overfor at takle udfordringer, når de kommer. Så jeg vil bare gerne bruge den her anledning til, selvfølgelig invitere til, at du laver en intention, men faktisk også lige til at minde om, at stress er ikke kun en dårlig ting. Og vi skal huske på ikke at få sygdomsgjort det så meget, at vi ender med at blive sådan nogle sofakartofler, der bare ligger og flyder og ikke rigtig har noget, hverken energi eller noget overvågenhed tilbage. Så de her ting er nyttige på sådan et fysiologisk niveau. Så det at illustrere, hvordan det kommer til at se ud. Altså, du har sikkert hørt om, at man kan visualisere mål, og at det er nyttigt. Det er det også. Der er dog begyndende forskning på området, eller flere studier faktisk, som peger på, at det ikke er helt entydigt, det her med at visualisere mål. Det er rigtig fint at visualisere det på planlægningstidspunkt, altså der, hvor du ligesom beslutter dig for, at det er det her, jeg gerne vil. Der må du vældig gerne visualisere det, se det for dig, tegne det, skrive det, hvad det nu måtte være. Men det der med at hænge en post-it op på køleskabet, hvor der står, vær taknemmelig, der går lige nøjagtigt 2 dage, 3 dage, så har dit visuelle system vendet sig til, at den post-it hænger der, og du ser den faktisk ikke mere. Og vi ved, at der er en meget tæt forbindelse mellem vores visuelle system, altså det vi ser, og så de ting, der præger vores beslutningsprocesser. Så visualisering, ja, i forhold til
at forestille dig, hvordan ville det være at være mere taknemmelig, hvis det er det, altså på planlægningstidspunktet, men ikke nødvendigvis i hverdagen efterfølgende, når du søger at leve op til det. Der er det til gengæld vigtigt at holde din intention levende, og der er nogle måder, du kan gøre det på. En måde er jo hver eneste morgen eller aften på nogle bestemte tidspunkter af dagen, der spørger du dig selv, ikke dømmende og venligt, men du spørger dig selv, hvordan er det egentlig gået med at være taknemmelig i dag? Hvornår var jeg taknemmelig? Hvornår var jeg det ikke? Så den form for status, eller det modsatte, hvor du starter dagen med at kigge på, hvad der ligger i kalenderen, hvad der skal ske, og siger til dig selv, jeg skal være særlig opmærksom på at være taknemmelig i den her situation, du kommer i eftermiddag. Det er en måde at holde intentionen levende på. Det er en måde at ikke lade den dø, den der post-it død, som jo mange mål har gjort, eller som det er sket for. Hvis vi kigger på mindfulness, og prøver at forstå, hvad mindfulness som filosofi betragtet har at sige om målsætning, ambition og intention osv., så er der jo altså en påmindelse i mindfulness om, at når vi griber for tæt om ambition, faktisk har vi et mindfulness-princip, der hedder ikke ambition. Og der er ideen, at når vi griber for fat om ambition, jeg vil det her, og det er så vigtigt, og det er mig, og jeg, og så videre. Dels så kommer vi til at få et form for tunnelvision, som gør, at vi får ikke samlet signalerne op, der ligger ved siden af, og dem er vi nødt til at samle op, hvis vi skal vide, hvad der foregår rundt om os. Ikke? Dels så bliver der bliver for meget emotionel energi bundet op på, om vi lykkes eller ej. For mig at se, og i mit sprogbrug, der er der en anden kvalitet i ordet intention. Det er ikke så desperat. Det er ikke helt så resultatfokuseret. Og det er derfor, jeg vælger at bruge det ord, i stedet for eksempelvis ambition eller mål, eller hvad det nu måtte være. Så altså opsummerende, jeg skal bare lige se, om jeg har det hele med her, så opsummerende, så er det at skabe sig en intention, det er en nyttig øvelse, både i forhold til at kigge på, hvordan er det, jeg gerne vil møde op i verden, men det er bestemt også nyttigt i hverdagen, fordi det øjeblik for øjeblik, handling for handling, tanke for tanke, guider mig i retning af, hvad er det rigtige, hvad er ikke det rigtige. Så hvis jeg beslutter mig for, at jeg vil dedikere 2024 til at være mere taknemmelig, hvis det var tilfældet, så vil det påvirke hver eneste af mine beslutninger, og vil virkelig aflaste mange af dem. Der er mange ting, jeg ikke behøver at tage stilling til, fordi det er givet, det ligger i, at ønske at være mere taknemmelig. Så jeg håber, at du har fået en lille smule inspiration til at formulere din egen intention for 2024. Formulere den som en kvalitet, en værdi, en dyd. Den kan være trukket på noget, du tror på i forvejen, noget du søger at leve efter i forvejen, eller noget andet. Og så forstå, at det er en måde at møde op på i verden. Det er en kvalitet, det er ikke så meget en destination, og at det har nogle meget, meget nyttige effekter på sådan et fysiologisk niveau. Så det var denne episode. Jeg håber, du har sat pris på den. Hvis du gør, så kan du se flere episoder. De ligger alle sammen på YouTube under mit navn, og der kan du se de andre, der er udgivet. Og så vil jeg bare sige tak, fordi du lyttede med, og pas godt på dig selv og på os andre.